Dekko dag. Jeg sidder her. Dekko Band, Jakob Dekko. Jeg har lige spillet en koncert. Lige smule fuld af blevet, men det går nok. Jeg har valgt at tage et interview her, og så vil jeg lidt rundt, fordi jeg er rigtig nysgerrig for at høre, hvad de her journalister laver på Vi Festival. Og den første festival, jeg spillede på i mit liv, det var Vi Festivalen. Så jeg tænkte mig at komme igen. Uanset om de hører mig ej, så kommer jeg. Så det er en dejlig festival, jeg er på, og det er altid dejligt, for hvert år så er der nogle nye mennesker, vil stille nogle spørgsmål, og de er alle sammen relevante, og det gode er, at der er nye hver år, og det er ret forskel, fordi jeg har spillet på Skivefestivalen 8 år, og jeg har spillet på Langeland 6 år, og jeg har spillet mange år, men her, der er altid nye folk, det kan man godt lide, så kommer der nye ansigter på, og nye approaches. Hvad hedder du, unge ven? Jeg hedder Nicolas. Nicolas? Og vi har ikke lige spurgt hinanden, Jacob. Jamen, når du ses, jeg kunne bare ikke lige huske det der. Men Nicolas, prøv at høre her. Du er en vild rock'n'roll, jeg har set på dig. Hvad kan du godt lide at høre på Vi Festivalen? Hvad jeg godt kan lide at høre på Vi Festivalen? Jeg kan godt lide at komme op og høre nogle bands, jeg godt kan lide at udtrykke noget på scenen. Jeg kan godt lide at imødekomme et eller andet udtryk for bandsene, som egentlig er, at der kommer noget ud på scenen. Ud fra scenen. Lidt ligesom Infernal? Langt fra Infernal. Men noget af det, jeg godt kunne tænke mig at spørge jer om, så noget af det, jeg har oplevet til jeres koncert, det er jo, at I er jo et coverband, men I lever højt på, I fylder scenen hvert eneste år. I fylder hele teltet, men I er et coverband, dog. Hvorfor? Eller hvad er parametren, der gør det, min? Det er jeres charme, det er jeres identitet. Det er, at du står helt ude på scenekanten, sprøjter whisky ud over folket, og har den her aggressivitet, og sådan aggressivitet, og opildende publikum hele tiden til at blive vildere, altså at tage del i festen. Jeg tror, det handler meget om, at jeg er, hvem jeg er, og den jeg er, tager også med på scenen. Det vil sige, jeg tager ikke makeup på, jeg tager ikke en hat på, jeg tager ikke noget ledertøj på. Men det har jeg også, når jeg lever derhjemme. Altså, jeg er præcis den, jeg er i dag, som jeg er derhjemme. Men det er rigtig vigtigt for mig hver gang, at folk har det sjovt. Det er rigtig vigtigt for mig. Hvis jeg kan mærke, at folk ikke har det sjovt, så føler jeg, at jeg er tabt. Det handler ikke så meget om, hvad vi gør på scenen. Det handler ikke om, at vi har en god aften og spiller godt sammen. Hvis ikke folk har det sjovt, så har jeg tabt.